I dag skal vi knuse 3 myter om at dyrke sine egne planter. Myte 1. Man skal have grønne fingre. Ikke med vores forspiringssæt og selvvandingskrukker. Et par minutter til rådighed, så klarer krukkerne resten. Alle kan gøre det. Er det ikke rigtigt, Barlo? Absolut. Selv en tosse fra Vestegn med lange fingre. Man kan ikke dyrke grønt i en lejlighed. Også forkert. Alt kan lade sig gøre med vores produkter. I en lejlighed, på taget af en bygning, på kontoret, ja selv i en kælder. Det eneste, du skal bruge, er vores krukker, vand, jord og lys. Det tager for lang tid. Endnu en myte, der skal stoppe med at spire. Radiser, 30 dage. Salat og bladgrønt kan høstes efter få uger. Spinat, 30 dage. Ærter, også rigtig hurtigt til at spire og vokse. Så hvad venter I på? Kom i gang med at dyrke jeres egen planter selv, ligesom Barlo. Så er jeg færdig med at så de her ærter, Rikke. Jeg er klar til noget nyt. Ja, hvad er det? Det er fordi min far han siger, at penge ikke vokser på træerne. Det vil jeg gerne modbevise. Hvor finder man sådan nogle frø hen?